Den her video er en teaser for den nye serie, som udkommer på Gonzo-platformen i aften. Det vil sige, det hele behind the scenes til den sketch-serie, som jeg har lavet, som omhandler mit liv. Det er mega, mega fedt, den udkommer i aften på Gonzo-platformen kl. 19, og jeg håber, I vil se den med mig, når den udkommer. Derudover skal I huske, at mit 400k merchandise er ude, og køber man det, så har man simpelthen muligheden for at få en golden ticket, hvor du kommer med min 400k subspecial, som jeg kan love jer for, at du ikke vil gå glip af. Så op ind på alexanderhusum.dk og få købt det merchandise. Det går, Anna! Din blåhårede smøl, hvad laver du? Jeg snakker med Michelle. Ha, det er mig. Du kommer behind the scenes på sketchen, som kommer i aften, så håber jeg virkelig, at I ser med kl. 19 på Gonzo-platformen. Husk den golden ticket. Nu er det limited edition. Jeg har fået en dobbelthed. Men jeg kom ind på Gonzo, jeg har fået 2 kopper kaffe, fordi man bliver fandme opvartet herinde. Den ene, den har jeg lavet selv. Den anden, den har jeg fået af vores production team. Okay, Benny, han har kameraet med på det lige nu. Prøv lige at lave en selfie. Du er meget pænere foran kameraet. Du skal være foran kameraet hele tiden. Men vi skal simpelthen lave en serie nu, som handler om mig. Som vi er kommet. Mig og Mia for at høre, hvad er status? Ja, jamen altså, jeg har skrevet andet afsnit også. Det var andet afsnit, og så har vi første afsnit her. Så jeg har skrevet 2 afsnit indtil videre. Jeg tror, det bliver pisse sjovt. Hvem er det, vi overvejer som fortæller? Vi overvejer faktisk Benny Standard, som fortæller. Ja, jeg skal lige have et møde med ham og spørge, om han gider. Husum sad og skrev manuskripter dagen lang. Men jeg glæder mig sindssygt meget til at komme på optagelser. Sagde han. Men ikke med en voldsom entusiasme. Jeg tror sådan, at jeg tager tilbage på hotellet, så jeg kan skrive det. Jeg går ikke med og lader filmen behind the scenes på hotellet. Det var bare. A few weeks later. Her i Jylland, der er vejret fuldstændig vanvittigt. Og det vi skal i dag er så at køre direkte fra Vejle til København. Nu skal vi nemlig endelig på optagelse. Det bliver faktisk bare med afsnit 1. Planen var faktisk, at vi skal optage 2 afsnit. Men vi vil bare gerne gøre det så godt, så vi bruger 2 dage på 1 afsnit. Så det bliver pis godt. Hej. Er du klar? Ja, vi har afsat en time i programmet til at optage, at jeg siger, skal vi feste? Så jeg skal ikke sige mere. Men altså, jeg bliver nødt til at øve. Ja. Skal vi feste? Skal det være sådan, skal vi feste? Eller skal det være, skal vi feste? Det er dig, der skal være minus. Det er du, der ved det. Jamen, du er min sparringspartner lige nu, mand. Ja, jeg er bare behind scenes. Okay, nå, men så sådan på stående fod. Hvilken skal vi feste, kan du så bedst lide? Hvis jeg ved, hvorfor kunne du bedst lide? Jeg kan bedst lide, skal vi feste? Okay, den tager. Så hurtigt og tørt. Hurtigt og tørt, skal vi feste? Det kan vi godt. Mm, ja. Ja, det er Kirsten. Det er den bodybuilder, som skal være i det her. Nej, det var ikke den scene. Så føler det sådan et paranormal står der og tænker. Ja. Det er mere smål, og det er på dig, Benny. Ja. Jeg synes, jeg er sjov. Skal ikke så meget til at underholde mig. Hey. Nej, jo. Ud af vinduet, så. Du får det mindste gode behind the scenes, hva' Ben? Der er rigtig meget behind the scenes. Det skal du glæde dig til at klippe. Mm. Er det mig, der skal klippe det? Ja. Er det? Der skal du lige sætte sådan en blinke ind, sådan en stjerne. Godt, du skal lige sige det til mig noget. Jamen, jeg skal jo nødt til at instruere dig, mand. Det er rigtig nok. Vis mig, hvordan du kommer frem. Jeg er ikke helt sikker på, hvordan jeg skal komme frem. Altså, er det sådan, altså meget sådan... Der var hun. Eller skal det være... Oh. Det er også meget. Du går bare. Vi fjoller bare, du. Skal vi fest? Det kan vi godt. Hvad siger du? Åh, det håber som du skulle slå hende ihjel. Ja. Skal vi fest? Det kan vi godt. Yes! Skal vi fest? Det kan vi godt. Skal vi fest? Det kan vi godt. Skal vi fest? Det kan vi godt. Jesus, du er høj. Vil du have mig ned? Jeg vil meget gerne lige sprede benene lidt. Jeg skal altid stå sådan her med optagelse. Det kan vi godt. Skal vi feste? Ja, tak. Skal vi feste? Det kan vi godt. Kirsten, skal vi feste? Det kan vi godt. Hvad er huset? Skal man lige have rykket alt det der? Det ser godt ud. Hvad? Undskyld mig, skal vi feste? Nej, det er ikke den dag, jeg skal det. Det er nu? Nej, du skal vide dig, at nogle gange der skal man, andre gange skal man ikke. Ej, det er irriterende, at vi så mange valg. Jeg synes, det er fedt. Det er fedt. Det giver det den vibe, jeg normalt vil give det, ikke? Hvad er det fedt? Det var bare Michelle, som har lavet mockups til vores intro. Og det ser pissegodt ud. Jeg stiller synk. Ja, det er godt uddybet lidt. Nej. Jo.
Giv mig en line. Ikke pil. Han hedder Benny, og han er mega syg. Han holder kameraet. Alright. Vi skal tage de gule linjer. Dem tager vi nu. Min næste replik er... jeg havde sgu da bukserne nede. Hvordan har du det med, at der er en kæmpe lampe, der vejer 50 kilo over dit hoved lige nu? Altså, jeg vil lyve, hvis jeg ikke havde scenariet i hovedet, da jeg fik den i hovedet. Ikke? Ellers så håber vi på det på video, ikke? Jo, så bare keep the cameras rolling. Jeg gør alt for video. Han gør alt, bare det på kamera. Jeg bortset fra, at jeg lige havde overset den her ene linje. Vi ser samme godshot som før, men denne gang er bukserne nede med Alexanders bare røv eksponeret. Ja, den havde jeg sgu lige overset. Den kom bag på mig. Bogstaveligt talt, du. Husum sad klar til en optagelse. Han var meget spændt, men også lidt nervøs for den store lampe, der svang over hans hoved. Mia var glad. Hun grinte af alting. Mia vil ikke på kamera. Mia vil ikke på kamera, men hun har ikke noget valg. Mia har fået at vide, at Benny, hun ikke kan undgå det, når hun arbejder her. Nej, du kan prøve at gemme dig bag den der. Men det er der bare ikke noget. Og nu af kan I altid kalde Mia for nudelhår. Nudelhår? Ja, hun har nudelhår. Nej, vi skal ikke droppe, hvis du ikke er spændt på. Nå. Du er fucking nøje, det der. Jeg er højt til dig. Skal vi gå ind og kigge på siden af? Det ligner din og Judith-scene. Ej, for fanden. Her står Husum og forklarer mig, at man skal gøre én ting om dagen, der skræmmer en. Så... Er det okay? Nu har vi prøvet dine øjne ting på i dag. Jeg kan godt love dig for, at han fik fucking fedt kamp. Hvad siger du? Du skal tæske mig. Siger du? Nej, nu, mand. Vi går herud og vasker dig. I dag jeg har det ikke så godt. Har været på hospital nat. Har haft rigtig skidt klar til green screen optagelser. Skulle lige lønne op med en bukser, og nu skal jeg lave en story. Og så siger vi hej til behind the scenes. Og god dag til optagelser for i dag. Lad os komme i gang. Vi er klar igen. Vi er klar igen. Hvad? Der mangler min kaffepande. Det er klar. Kan du se det der? Det er min personlige kamera, mand. Det er Mias fødselsdag. Kan vi alle sammen lige synge ned? Ja, tillykke, mand. Skriv lige tillykke i kommentarerne. Der har I lagt dem alle sammen oven på dit skilt. Alle dine tusser. Se, nu bliver hun helt forvirret igen. Hun er helt forvirret. Jamen, der... Hun går rundt og bare... Altså, jeg har lagt alle tusserne klar. Det er noget, der tænker, der skal ske, så Mia, hun flyver rundt. Prøv lige. Jeg har lagt den på den der. Prøv lige at se, hvor hun flyver rundt. Hvor skal du herhen? Der er ikke noget herovre. Ja. Giv mig jeres bedste sådan, okay. Den her vej, sådan her. Jeg går lige op, og så træder jeg bagud. Det er crib. Er det crib? Det er fucking crib. Men de er pissegode til at være lækre, tænker jeg. Det er de bare naturligt, jo, ikke? Hva? Det er de jo bare naturligt, ikke? Åbenbart! Åbenbart, mand! Kæft for at sætte den ren ud, man skulle være så troligt at vaske den. Nej, ikke. Du kommer kørende dernede fra, ikke? Hvorfor? Den, fra den der indgang. Ja. Vi skal snakke om... Pølsemandens Keanu Reeves. Nej, det er Benny, der siger det. Ja. Ej, hvor sygt, de ligner faktisk en anden måde. Vi skal snakke om... Så skal jeg begynde at blive snakket videre, ikke? Jo. Ja. Og så drukne det bare i. Vi skal snakke om... Jeg synes, du bare fortsætte, faktisk. Vi skal snakke om, at du ikke længere skal dele godt. Pølsemandens Keanu Reeves! Jeg tænker, at det pølsemandens Keanu Reeves, det er... I synk. Det er... Vores hoved. Okay. Nå, så kører vi det. Kan du tage madrassen, Benny? Jeg har siddet med hver gang, mand. Bare frem og tilbage, mand. Hold op, Brink. Ja, Jeg har haft en byt på, Alexander, så det har vi ikke. Åh, ja. Hallo, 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 Mia. Du er sej, en du er fan. Han siger til sig selv, en ny genre, en ny genre. Hvad skal det dog være? I et moment af åbenbaring kigger Alexander op lige ind i kameraet. Og så skete det!